Steven Sneger er stamkunde på den russiske hjemmeside orlovmp3.com. Det tager 20-30 sekunder at købe en plade. Han er glad for deres priser. Det koster cirka en sjettedel af, hvad det gør i Danmark. Og overrasket over, at det nu er slut med at bruge den. Teleselskaberne raser over dagens fogedforbud. Umiddelbart vil vi gerne støtte kampen mod ulovlig musikkopiering, men vi vil bare ikke være censurpoliti. Og det er efter min opfattelse den reelle betydning af den her kendelse. Men pladebranchen jubler. Det er i hvert fald en glædelig dag for branchen, fordi nu er der en gang for alle fastslået, at den her hjemmeside den er ulovlig, og man kan gå ind effektivt og stoppe for ulovlige udbud på internettet. Når musikken hentes ned via danske udbydere, ja, så tjener pladeselskaberne og kunstnerne nemlig penge. Men når det sker fra den russiske hjemmeside, så får de ikke en rubel. Og det er så nemt. Efter få klik med musen. Tænk bare at høre den slags ulovlig russisk musik. Så er musikstykket eller hele CD'en downloadet ned på ens egen computer. Men telebranchen, der jo altså nu skal lukke for adgangen til den russiske hjemmeside, frygter, at det kun bliver den første af måske flere tusinde. Hvad hvis man beder os om at lukke til det næststørste site, det tredje største site, og de andre af millioner af sites, som der er i verden, der udbyder ulovlig MP3-musik, det vil blive en administrativ katastrofe for udbyderne. Og stamkunden, ja, han skal nok klare sig. Der findes andre gode musikbutikker end den, som også har fornuftige priser, og som også er let at downloade fra. Er det også russiske for eksempel? Det vil typisk være russiske.